Jeg hedder Niels Bus, og jeg er administrerende direktør i GomSpace. Vi laver nanosatellitter, som vi sender i kredsløb omkring jorden. Vi laver små komponenter til nanosatellitter, og så laver vi hele satellitterne. Og vi kan også lave totale missioner for folk. Det vil sige, at vi ikke kun bygger dem, vi får dem også sendt op, og vi er med til at drive dem efterfølgende. Nanosatellitter består af en grundindhæv på 10x10x10 cm, som vi kalder en unit, en U. Og de kan være op til 2 unit, 3 unit, 6 unit, alt afhængig af, hvad de skal bruges til, og hvad man skal lave i den. Der, hvor man kan udnytte rumfart eller nanosatellitter på den bedste måde, der er vi blandt de allerbedste i verden. Vi er ikke vant til at sige, at vi er verdensmester her i Nordjylland, men hvis vi bliver presset hårdt nok, så tror jeg roligt, vi kan sige, at det er vi. De mennesker, der grundlagde den her virksomhed, det er dem, der gjorde det på eget initiativ på universitetet, begyndte at ville lave en satellit og få den sendt op. Det førte så siden hen til, at det blev en selvstændig virksomhed til, hvor vi står i dag. Så det at være blandt de første og blandt de pionerer, det er meget, meget vigtigt for os. Vi har i dag kunder i over 40 lande i verden. Vi sælger stort set ingenting i Danmark, så det er en total international virksomhed, vi har. Vi forventer, at vi vil få salgsrepræsentationer rundt omkring i verden. Og en af hovedårsagerne til det er, at mange af de penge, der kommer i rumfart, de er meget nationale på den måde, at hvis man skal sælge noget til Brasilien, så skal det laves i Brasilien. I hvert fald noget af det. Der er mange penge i Singapore, for eksempel inden for rumfart, som vi kan få del af, hvis vi er i Singapore også. Den slags ting vil vi selvfølgelig benytte os af på det, men som det er, så er vi en dansk virksomhed. Dansk international virksomhed. Vi skal virkelig tænke på, at vi får tingene lavet rigtigt. Vores test er lavet sådan, at vi er sikre på, at det virker. Og vi skal holde nogle standarder der, som vi alle sammen skal holde os selv op på hele tiden, for at vi er sikre på, at vores satellitter de altid virker. For de fejler en satellit, så kender hele verden det. Og så straffes det. Fra at være testmissioner og så videre, så går vi efter, at vi skal ind i den professionelle branche. Vi vil gerne gå forrest med den professionalisering, der skal ske i rumfart. Og det ser ud til at lykkes godt. Og der ligger rigtig, rigtig mange interessante projekter foran os.